Ja, vi skal til det store øjeblik, fordi nu skal vi have overrakt KI-prisen. Og jeg vil lige fortælle, at KI-prisen, det er et månedlangt ophold på kunstnerrefugiet på Mallorca. CCA Andra, tror jeg nok det udtales, og det er Patricia Asbæk, som sponsorerer det ophold. Og så får kunstneren ud over det 10.000 kroner med fra KI, om ikke andet så til billetten dernede. Og da det er censurkomiteen, der finder og vælger den kunstner, der får årets KI-pris, så har jeg bedt Morten Schelte fra censurkomiteen om at sige et par ord. Tak. Det har jo ikke været nogen nem opgave at skulle pege på en ud af alle de fantastiske kunstnere, der faktisk er kommet med på udstillingen. Tillykke til alle sammen, der er kommet med, vil jeg først og fremmest sige. Men når vi skulle vælge en, så var der et værk, som faktisk havde gjort særligt indtryk på os alle sammen. Lavet af en ung kunstner. Og det drejer sig om et ganske enkelt værk, som vi var overbevist om, at der var noget meget personligt på spil. Det er en kunstner, der har brugt sin krop som investering i værket, og det er vel det mest personlige, vi har. Og der er en kunsthistorisk bevidsthed til stede i det, sådan ser vi det i hvert fald. Og der er en dialog også med den kunstner, i øvrigt foregår overalt i vores samtid. Dramatisk og stærkt. Det er en ung kunstner, som også i nogle alder allerede er godt på vej, kan jeg forstå, er startet på Akademiet i Wien. Og vi glæder os selvfølgelig til at se mere fra Benjamin Brodins hånd. Så Benjamin, hvis du vil komme herop og modtage. Der er en guide til Mallorca og en særlig fin mallorcansk vin, kan jeg forstå. Så lykke med det. Jeg vil give mikrofonen tilbage til Malene. Ja, tillykke med det. Jeg vil lige sige, at natten er jo ung, og udover den her vidunderlige åbning, så er det jo altså også kulturnat. Og det vil sige, at her i huset, hvor vi normalt lukker kl. 8, der fortsætter festen, hvor vi har en event, transportable hedder det, som altså foregår fra 8 til 9. Og fra klokken 9 til hele klokken 24, altså til midnat, så har vi DJ, som er opstillet herinde, som hedder We Are Schizo. Så jeg håber, at I får en rigtig, rigtig dejlig aften.